Amerikanerne siger meget passende, if it ain't broke, don't fix it, eller hvis det ikke fejler noget, skal det ikke repareres. Det er også den første tanke, jeg får, da jeg sætter Call of Duty Ghosts i maskinen og begynder på kampagnen. Denne udgivelse markerer også Call of Duty-seriens 10 års jubilæumsudgivelse, og jeg er specielt tilfreds med, at dette års udgave er fra Infinity Ward. Ja, der er meget religion omkring Call of Duty, og jeg har hverken mere eller mindre end alle andre, der har spillet eller spiller Call of Duty. Nå, tilbage til anmeldelsen. Det er et spil, der gennem 10 år har opbygget mange traditioner, som trofast holdes i hævd, for det er, hvad jeg og alle andre fans af Activisions arcade-shooter forventer. Det er derfor med forventningens glæde, at jeg går i gang med kampagnen. Det har gennem de sidste års udgivelser været en sand rutsjebanetur, og Ghosts er ingen undtagelse. Historien og dermed persongalleriet er nyt, og det giver så mulighed for at finde helt nye lokaliteter frem. Din opgave er stadigvæk den samme, løs forskellige opgaver ved at skyde dig vejgemmer over magten til lands, til vands, i luften, og denne gang også i rummet. Ja, trailerne har indikeret det, og der er en hyldest til James Bond-filmen Moonraker fra 1979. Det er 100% action i ren Expendables-stil. Der er kommet en tendens hos de bedre smagsdommere til, at kun bestemte udgivelser, specielt af serier, vurderes højt. Lad mig i denne runde lige fortælle, hvad det er, jeg lægger vægt på i en udgivelse, der koster omkring en plovmand. Den skal have en grafik, som er repræsentativ og gerne bedre end gennemsnittet for genren. Den skal have en varieret singleplayer sammen med en dyb og underholdende multiplayer. Den skal virke 100% fra udgivelsesdagen. Jeg betaler ikke for, at en eller anden garageudvikler over et par måneder for at rette deres middelmådige kode. Det er mindstekravet for en vurdering højere end middel. Der er ingen slinger i valsen fra Activision. Xbox-udgaven, som jeg har spillet, udnytter den aldrende konsol flot og leverer en glimrende grafik sammen med flere nye elementer som de dynamiske baner. Lige det eksempel, der ruller som video, er det fjenden, som får et gasangreb ind på banen. Det underholdende, som både store og små elementer gør en kæmpe forskel, som den lille mappe. Samler du mappen op, så er der en specialopgave, som giver dig et airdrop, hvis det lykkes. Denne gang skal jeg ydmyge det næste fjende, jeg dræber. Ja, det er så et teabag i stakken, og så er der airdrop til mig. Der er også på Unlock-siden lavet et system, hvor du låser op for udstyr, som du stiger i rang. Skulle du få lyst til at låse op for din favorit-perk, så kan du bruge Operations Points. Så står det der faktisk frit for, om du på et tidligt tidspunkt ønsker at gå ind og tilpasse dine figurer, eller du bare vælger at køre løs og tage det, som det kommer. Min favoritperk er Gambler, der koster 1 point. Hver gang du spawner, får du en tilfældig ekstra perk, uanset om du har låst op for den eller ej. Hardcore er også tilbage som Ricochet, hvor du dør, når du skyder en ven. Det er noget bedre end Treyarch-udgaven, hvor du bliver kicked, så snart den samme klaphat er løbet ud foran dig 3 gange. I stedet for at du prestiger 10 gange, som aldrig rigtig har sagt mig noget, så har du nu en squad med 10 figurer, som kan køres op i level. Det giver reelt 10 figurer med hver 5 loadouts, hvilket er hvad enhver rask Call of Duty-fan har brug for. Search and Rescue har fået det lille twist, at du dropper dogtag, når du dør. Bliver det samlet op af en fjende, er du død i runden, og samles det op af en ven, respawner du i samme runde. Sådan kan jeg blive ved med at finde elementer, der er tuned, så det virker endnu bedre end i forgængeren. Extension er som zombie bare med aliens, og det er underholdende og kræver, at du arbejder sammen som et hold og taler sammen.
Der er også tilføjet battle chatter, altså hvor der automatisk annonceres, hvor fjender er, når en holdkammerat ser dem. Det passer mig fint, for jeg er tit i helt åbne lobbyer med spillere, jeg ikke kender, og så får du stadig feedback om, hvor fjenderne dukker op. Hvis du spiller i klan, som også er en funktion, der er integreret i Ghosts, så er du bedre hjulpet med den model, dig og din klan normalvis benytter. Der er ikke tvivl om, at Call of Duty Ghosts kommer til at være det mest populære online-spil det kommende års tid. Jeg bliver heller aldrig træt af at se Final Kill Cam. Call of Duty Ghosts er en evolution og ikke en revolution af genren. Hopper du ikke med på Next Gen-vognen, når PlayStation 4 udkommer 29. november, så vil Call of Duty Ghost give dig masser af variation i singleplayer og underholdende multiplayer på den aktuelle konsolgeneration. Call of Duty Ghost øger forspringet og cementerer sig som kongen af arcade-shooter. There is a soldier in all of us. God kamp.